Vi befinder os midt i en biodiversitetskrise, og det betyder, at vi er nødt til at skabe bedre rammer for naturen. Vi er nødt til at få mere vild natur. Det, at vi er med i Biodiverse Cities, betyder, at vi i Aarhus kan både samle noget af al den viden, der er andre steder, og samtidig kan flytte os hurtigere. I øjeblikket arbejder vi med 2 store områder, et på 300 hektar, den sydlige del af byen, hvor vi inddrager vores ådale, inddrager noget af vores natur, får det omdannet til vild natur, og det samme gør vi i den nordlige del af byen. Så vi har 2 ret store projekter, som bliver hjulpet på vej af Biodiverse Cities. Det at kunne samarbejde med andre byer, blandt andet for vores vedkommende en by i Nederlandet, Dordrecht, gør, at vi kan bruge deres modeller, f.eks. på borgerinddragelse, til at få borgerne involveret i at udvikle de områder, der er i spil her. Interreg-programmerne er fuldstændig afgørende for, at vi kan skabe det samarbejde, der skal til for, at byer har den viden og også den funding, der skal til for, at vi kan løse det.